Jeg ved ikke, om det er fint, så længe tid at komme, men altså faktum er, at der skal være ikke noget varmt vand. Så hvad gør vi det, Mads? Hvis jeg går i bad der efter, og jeg får en kold dild, så bliver jeg sur. Jeg plejer altid på det sådan helt dårligt, når... Hvad fanden laver du, Mads? Krisen i 2007 og 2008, og den fejl vil man ikke begå. Der er rigtig fornemmer, der går over, der er gamle mand, der er gammel. Au, for helvede. Ups. Hvad er det? Nå, hvad er det? Jeg føler, at jeg er sådan gennem væk. Hvad? Kan vi gå igennem her? Hvad fanden er det her? Fuck, det er ødelagt, det her. Øj, det er så sygt ud, det her. Fuck, hvor sygt. Der sidder endda en motor på. Det kan jeg jo tage til en ringklub. Er de fandme ballede? Det skal jo nok have været en fucking dope bil for 25 år siden, det der. Så har vi et introbillede, det er fedt.
din og min. Det er sgu da meget sødt.